Og været med i Landmandsfri Kærlighed sidste år, det har jo været, det har fugt, jeg har Sønderjyllands bedste kaldpasser lige pt. Det er så dejligt, Natasha. Jeg havde ikke fundet Martin andre steder, så jeg synes, det har været rigtig godt. Ja, hvis man melder sig så et program her, så skal man jo... Så skal man... Man må ikke være en sart person, du siger ikke selv, fordi at, du finder over vi, og det er positivt, det er negativt, men du skal stå ved dine holdninger, og det er, hvad du nøjt til, fordi jamen, længe er den ikke. Og det er fair nok at være sådan en bundeknold som mig, at du har brug for medie. De giver dig lidt, til du kan finde igen som foto, så det er fair nok. Hvis det er sådan, at man synes, der er en af fyrene, der ser syd, så skal man ikke holde sig tilbage. Så skal man bare skrive. Det kan ikke nå noget at sidde og vente til, programmet har været, og håber på, at han ikke fandt en. Man skal bare springe ud i det. Altså, han har for noget ved sig selv, af sig selv ved at melde sig til programmet, så man er nødt til at følge trop og gøre det samme. Og så skal de også tænke lidt over, at de skal også lytte, hvad det er. At... Ja, hvad fyren søger. Ja, hvad fyren søger. Det er ikke med over. Nå, men jeg søger faktisk en pige på landet. Og så kommer de an. Jamen, jeg er fra byen, og jeg vil helst bo i byen hele tiden. Det gik ikke. Det er... Ikke land, man søger i hvert fald. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.